Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til Georgien. Dette lille smukke land gemt mellem Sortehavet og Kaukasusbjergene er en sand skat, der venter på at blive opdaget. Georgiens historie er ældgammel, tusinder af år gammel, og det kan man se i de smukke bygninger og den livlige kultur. Men ved I, hvad det bedste er? Det georgiske folk selv. Deres gæstfrihed er så varm, at man straks føler sig som en del af familien. Georgien ligger lige på krydset mellem Europa og Asien, en fascinerende blanding af øst og vest, gammelt og nyt. Uanset om du kigger på de gamle klostre på klipperne, eller smager den lækre lokale mad, vil Georgien være en rejse, du aldrig glemmer. Gør dig klar til at forelske dig i dette fantastiske land. Gør dig klar til at sige Gaumajos, det betyder skål, og begiv dig ud på dit livs eventyr. Georgiens historie er virkelig spændende og fuld af drejninger. Fordi det lå langs Silkevejen, har utallige riger og folkeslag rejst gennem landet. Derfor er det blevet så stærkt påvirket af forskellige kulturer. Fra gamle kongeriger som Kolchis og Iberien til persisk, romersk og osmanisk styre, Georgien har oplevet det hele. Selv da det var en del af det russiske imperium og senere Sovjetunionen, har georgierne bevaret deres sprog, kultur og traditioner. I dag er Georgien et uafhængigt land, der er meget stolt af sin arv. Spor fra fortiden kan ses overalt, fra de gamle ruiner på landet til de middelalderlige fæstninger, der findes overalt. Det, der gør Georgien så specielt, er den rige og varierede kultur. Den georgiske kultur, formet af sin historie, religion og geografiske beliggenhed, er en blanding af ældgamle traditioner, farverige festivaler og en dybt rodfæstet gæstfrihed. Musik og dans er supervigtigt i Georgien. Deres polyfone sang, hvor mange stemmer smukt forenes, er så unik, at UNESCO har anerkendt den som verdensarv. Lidt ligesom det danske orgel, men med stemmer, og deres danse med kraftfulde bevægelser og yndefulde trin er et skue, du bare må se. Tænk på energien fra en tyrkisk mavedans, men med præcisionen fra ballet. Georgierne er også meget talentfulde kunstnere. Fra yndefulde sølvsmykker og farverige tæpper til håndlavet keramik og træudskæringer, du finder mange specielle og smukke souvenirs her. Lige så håndværksmæssigt som Royal Copenhagen, men med et georgisk twist. Og glem ikke vinen. Georgien er vinens vugge med en tradition, der er mere end 8.000 år gammel. De var her før romerne. Georgias natur er lige mangfoldig som landets historie og kultur. Fra de majestætiske toppene i Kaukasus til frodige daler og store sletter, her er det noe for enhver smak. Hvis du liker utendørsaktiviteter, vil du føle deg hjemme her.